Han var som træner for GOG de seneste tre sæsoner manden bag Fynboernes oprykning til første division. Nu skulle han med sit nye hold Ribe forsøge at slå sin gamle klub. Hans forgænger Anders Dahl Nielsen, sidste sæson spillende træner i Ribe, er nu landstræner, og han overværede kampen fra tilskuerpladserne. Og han fik rigeligt at se på, men ikke noget, der var til beroligelse for nerverne eller til point for det kunstneriske indtryk. Det blev en dramatisk, rodet, hård, men til tider meget medrivende kamp, der gav mange eksempler på håndboldens mindre pæne sider. Det var dog ikke blodet, der flød, men sveden. Og de to hold kæmpede og svedte sig frem til en ribeføring på 7-5 ved pausen. Og der var advarsler, også til træner Bent Nygaard. De to hold kender hinanden godt og har spillet mange træningskampe mod hinanden. Ja, jeg vil sige, at de sidste gange, vi har mødt GOG, har det været bedre håndbold, mere teknisk betonet og så videre. Men i dag var det ligesom, at der var lidt i luften, og altså det der gamle venskab og så videre. Så det blev mere fysisk, end jeg tror på, vi og publikum havde ønsket. I starten af anden halvleg så det ud til, at Ribe ville sætte tingene på plads. Her Ribes John Brun til 10-6 efter 5 minutter spil af anden halvleg, og det lignede favoritternes ventede sejr. Men GOG-spillerne gav sig ikke, og med publikum lige i ryggen, kæmpede og svedte de sig ind i kampen igen. En af de mest dramatiske episoder var her, og Ribes anfører Viggo Petersen med nummer 8 blev diskvalificeret efter denne episode, og måtte sætte sig ud til Anders Dahl Nielsen på tilskuerpladserne, udelukket for resten af kampen. Temperaturen nærmede sig det tropiske i Sydøstfynshallen. Og helt vildt blev det, da GOG fik udlignet til 10-10 halvvejs ind i anden halvleg. Det er Danny Andersen, der fik fat i riposten fra hans grå skud. Og da først GOG havde fået fat, gav de ikke slip. Ribes spillere blev usikre og tabte flere bolde, så GOG fik et par gratis chancer. Herefter hurtigt opløb Hans Gro til 13-10. Og 5 minutter senere, 5 minutter før tid, er det med nummer 3, Niels Kildelund, der scorer til 16-11, og GOG har kampen under kontrol. Oprykkerne har knækket sidste års bronzemedaljevindere. Ribes træner Bent Nygaard kan ikke stille noget op. I de sidste sekunder bliver det 18-12 til GOG, da Danny Andersen med nummer 4 slutter scoringen mod et træt Ribehold.